Har du nogensinde ønsket, at du var en anden end dig selv? At du var noget særligt? Hvor fanden blev han af? Det har jeg i hvert fald. Godmorgen, skat. Jeg skal nok lade være med at sige det til nogen. Hvad? Du er en superhelt, selvfølgelig. Jeg foreslår, at vi pjekker i morgen, så vi kan afprøve dine kræfter. Kom nu, Pelle. Kom. Et superheltenavn skal være fedt og nemt at forstå. Antboy, du får brug for et kostume. Se! Hallo? Hej, skat. Det er mor. Jeg kan ikke tale lige nu, mor. Mit navn er Loppen. Og ligesom min navnefælde er jeg umulig at slippe af med. Er det ikke også dit job at redde hende? Nej. Ja. Er det ikke sådan noget superhelt, de gør? Jeg vil med. Jamen, det er jo alt for farligt. Pige ødelægger alt. Pissemyrer. Hvem er du? Jeg er Antboy.